En hyggelig børnegløk, som også er nem at lave med børnene i køkkenet. Starter med at tilføje solbærsaft og vand til en gryde. Rigeligt med frisk appelsinsaft, og i et tefilter, der hælder jeg alle krydderierne ned. Nu skal det bare ned i saften, koge op, og så kan det trække, indtil du synes smagen er god. Jeg tager teposen op igen, tilsætter groft hakkede smuttede mandler, rosiner. Så luner jeg gløkken op igen, og serverer den i nogle små nuttede glas. Og hvem ved, måske får de voksne også lov til at nyde deres gløk i fred og ro. God jul!